alle sammen velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille Real or Fake. Jeg er sammen med Vestfag. Jeg havde faktisk ikke Vestfag, jeg havde faktisk Sivert Vestfag. Det er godt. Jeg tænker bare, at vi begynder. Okay, Real or Fake. Og sige, jeg venter det der stjerne derinde lige, så du kan se. Jeg har et rigtig flot billede. Ja, det har du. Det der, det er sådan set real. Det tror jeg ikke. Det er det sådan set. Det tager vi real. Yeah. Ja, det er det fake det herovre. Ja, det er det sgu. Yay. Det er real. Det er real. Det er fake. Nej, det er en YouTuber laver for. Det er fake. Det er fake. Vi kender det som alle sammen. Det er real. Det tror jeg også. Det er real. Det er fake. Det er fake. Det kender vi jo dem alle sammen næsten. Det er real. Det er fake. Yep. Det er real. Yes. Det er fake. Tror jeg også. Okay, dem har jeg så ikke haft før. Det er fake. Ja. Yeah. Det er real. Det tror jeg også, det er real. Og det... Hvad sker der? Det var easy. Det var bare nemt. Peasy. Jeg har slet ikke set en masse videoer, hvor det er. Ej, der har vi. Okay, kender du noget andet? Hvad med den der... Higher og lower. Ja. Higher or lower. Det er også noget med det. Lidt ligesom det jeg gør. Vi prøver det bare. British Airways og higher. Ja. Kæft, jeg er OP. Intro. Lower. Humor. Facebook, det er sygt højt. Humor og Simpson, hvad tror du egentlig er højst? Jeg tror han er lower. Sådan, mand. Jeg ved ikke, om det er. Hvem? Det ved jeg sgu heller ikke. En konto. Så prøver vi igen. Analytics og teacher training. Jeg tror lærere, de har brug for hjælp. Okay. Så prøver vi igen. Batman er selvfølgelig højere. Det giver også lidt sig selv. Matrix. Sige, der må du have. Jeg ved sgu da ikke, hvad er bedst? Matrix er. Men det ved jeg heller ikke, så vi tager bare lover. Yes. Steven Spielberg. Ham, han er sgu da højere. Jordan. Personal assistance. Der er jeg fandme i tvivl. Det er sådan lige Steven Spielberg, der er højere. Tror jeg. Ja, Der er tak. ret. Du har på 4. ADHD. Den tror jeg så lige, der er højere. Det tror jeg også, der er ret mange, der har det. Jeg kender en, der har det. Jeg kender 2, der har det. Det gør jeg også. En fra vores klasse har det. 2. Alkohol Ja, det er det faktisk. bombing. Ja, det tror jeg så ikke, der er højere. Jeg tror heller ikke, at ADHD, det må være lidt vildere. Det er til retmærke, og det må være kendt. Ja. Tænk det. Hvad er det? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror ikke, det er højere. Nej, tænker jeg også. Hold kæft, vi kører. Den må være højere. Mekanik. Ja, tak. Dab. The Shining. Den tror jeg ikke, der er højere. Jeg ved ikke, hvad det er. Er det en film? Nej, jeg tror ikke, den er højere. Det var den sgu. Hvordan fanden kan den være højere? Den scorer på 9. Ja, vi kan Min score er også på 9. Min score er på 10 lige nu. Nej, slap sgu da. I kan lige få lov til at se min skærm. På under Skype. Se her. Hvad tager vi?
Kan se det? Ja, vi kan godt se det. Hvad tager vi? Vi tager Oxfarm. Fuck, det er dumt. Satans. Jeg har ikke. Okay, vi optager lige, Mads. Vi optager en IT-video. Der er lige en, der joinede vores samtale. Hej og lover. Okay, jeg fik 10 på score. Spray higher og lower, mand. Ja. Watch up YouTube der. Ja. Det var tæt. Bill Gates selvfølgelig har den højere. Det var tæt. Er I gode til higher og lower? Ja. Vi vender tilbage lige om lidt. Nå, men den står selvfølgelig med Tigger, den tabt. Det var lidt ærgerligt. Nej, jeg fik faktisk 10. Jeg fik en score på, jeg ved ikke, var det 8? Ja, det var ærgerligt. Men, nej, jeg tror det var 10. Nu vil jeg også lige sige lidt info om Team Flush. I har jo stemt inde på Team Flush. Og det blev til vlogs og challenges og lidt gameplay. Men det bliver mest vlogs og challenges. Så kan det være, der kommer en vlog i morgen. Ja, det gør der. Ja, men Ja, I skal på PG-jagt. Det betyder Pokémon Go-jagt. PGJ. Plus at vi kommer til at lave noget... Pokémon Go måske. Ja, og også måske noget challenge, det ved jeg ikke. Ja. Men det skal nok blive fedt. Ja. Yeah. Det kan også blive væk, når vi kommer på. Vi har også lavet tutorials til Pokémon Go, sådan. Ja. Og vlogs, det hører ind under Pokémon Go, hører ind under vlogs, bare så ved jeg, at jeg på vlogs. Så. Det var ikke gaming, det er sådan mere sådan. Ja, og gaming, det måske kommer der måske også meget af. Det er så Sigurd og Ollis job, hvis de gider. Nej. Så kommer der ikke noget gaming. Men der kommer med vlogs og challenges og noget andet, hvis vi har lyst. Det er sådan lidt random. Ja, så kommer der måske også mere sådan noget high og low eller et eller andet. Ja. Men det var egentlig bare det. Ses. Eller vel lidt. Link til min Instagram og Snapchat i bunden. Ses. Lav da shoutout til os, mand.